bedste. Flot træk. Ja, det er rigtigt, ja. Du skal have kontrol, der er kontrol. Kryds lige. Der skal vi slå, Nikita. Vær klar, vær klar. Kom der væk, Nikita. Ja! Over! Nikita! Over! Nikita, kom nu før, ligesom før. Yes, yes. Læg ned, far. Læg dig ned i ham. Og så kom i gang med jabsen. Kom i gang med jabsen. Kryds, kryds, kryds. Det her, Nikita. Kryds nu der. Det her kryds, bare. Skub ud. Der. Der er hjælp på hovedet der. Kom nu. Stærk med maven. Lukker sig ned. Nikita, du skal høre, hvad jeg siger. Du skal flytte dig rundt. Du kan ikke blive stående. Flyt dig væk. Kom ned med hagen, ned med kroppen. Kryds. Kryds. Kom frem, 1-2 igen.
Rundt med ham! Rundt med ham! Så rundt med ham! Rundt! Kom frem! Kom frem, yes! Sekunder, kom den sidste! Kom den sidste! Kom frem og slå! Sådan, ja, godt! Igen! Slå, slå! Der skal arbejde! Der skal arbejde! Der skal arbejde! Sweden, Australien, Zambia.